have træneren med herude? Her øjnene! Ved I hvad? Piger, på vegne af Kattegat Cup 2017, så vil jeg godt ønske jer en kæmpe tillykke med sejren her i bilen. Derfor så vil jeg godt se jeres anfører. Tillykke med sejren. Værsgo. Ja, I må faktisk godt samle jer lidt her. Det må jeg jo finde hele tiden. Jeg skal spille